Silkeborg har mange skoler, så lige meget hvor du bor, ligger der en skole inden for cykelafstand. Vi har et stort sportscenter 500 meter fra skolen. Der er blandt andet skøjtehal, fitness og mulighed for diverse fritidsaktiviteter. I Sydbyen ligger den kreative skole. Sunshine, I'm glad you're still here. My darling, it's hard when my friends can't be near. Until I can be there to show them I'm true. I hope what they're seeing is as bright as you. They say Vi har et nyrenoveret sygehus med mange afdelinger. Silkeborg er en grøn og naturskøn by med store skove og Gudenåen, der flyder igennem byen. Midt inde i byen ligger Lys Musik og Teaterhus, Papirfabrikken og Performance House. Vi har masser af bybusser, som går hver halve time. Vi har også masser af togforbindelser, som går direkte til blandt andet Aarhus, Herning og Skanderborg. Dette er en af flere kirker i Silkeborg. Den ligger for enden af gågaden. Hver weekend er der togdag, hvor man blandt andet kan købe ost, frisk fisk, blomster, pels, hjemmelavede smykker osv. Vi håber, I nyder Silkeborg lige så meget som vi gør.